man får den bedste undervisning af nogen, der brænder for det, de arbejder med, og det er den gnist, som man kan bringe ind i undervisningen. På det samfundsvidenskabelige område gælder det jo i høj grad om at forstå, hvad det er for nogle ting, der påvirker samfundet, hvordan ændrer samfundet sig, og hvad er det, økonomi kan bidrage med. Og i den forskningsbaserede undervisning, der bringer man netop de ting ind i undervisningen. Aarhus Universitet har en meget stærk tradition inden for både det samfundsvidenskabelige område generelt, men også inden for økonomi. Det, der nu er en unik mulighed, det er at lave en uddannelse, hvor man kan få noget fra begge dele. Det er jo utrolig relevant i mange sammenhænge, fordi rigtig mange problemstillinger involverer noget økonomi og involverer noget statskundskab. Hvordan fungerer velfærdssamfundet? Hvordan kan vi lave reformer? Hvordan kan vi opretholde velfærdssamfundet? Der findes selvfølgelig hele tiden en drivkraft, forskningsmæssigt, undervisningsmæssigt, og forsøge at forstå de her ting noget bedre. Så det synes jeg jo simpelthen er en helt fantastisk mulighed, jeg har været så heldig at få, at jeg kan kombinere de to ting, som jeg synes er utrolig vigtige og utrolig spændende.